Christine er geograf hos rådgivningsfirmaet Niras. I dag skal hun tage jordprøver for at se, hvor en å skal genslynges. Ja, det er så den første udfordring, om man overhovedet kan tage jordprøver, når man ikke er så stærk. I dag der skal jeg ud og undersøge jorden ved Sillebro Å. Den skal genslynges, så der kan komme mere liv i åen. Og så er jeg lidt spændt på at se, hvad de resultater viser. I forhold til, om vi kan lægge åen der, hvor vi har tænkt os, den skal ligge. Jeg hedder Kirstine, jeg er 27 år, og jeg er netop blevet uddannet som geograf. Så er jeg lige her for 2 måneder siden blevet ansat i Niras, som er et rådgivningsingeniørfirma. Det vil sige, at hvis vi går lige direkte ud her, ja, så kommer vi ud lige først på scenen. Ja, det er blødt, hva'? Jeg er spændt på, om det er jord, vi nu får undersøgt her. Om det så gør, at når vi kommer tilbage på kontoret, så skal der tegnes nogle nye bassiner, fordi bassinerne ikke kan ligge her, hvor vi først havde planlagt, at de skulle ligge. Så det er bare lækkert at komme ud og tage data selv, indsamle det og se, hvad der egentlig foregår. For det er jo noget helt andet at se det på en computer, eller se det bare på data, og så stå herude og prøve at fornemme, der kommer en å til at være, og der kommer de her bassiner til at ligge. Sådan. Smukt. Lad os så se. Meget fin brun tørv. I 35, siger du? Jamen, så fortsætter den en halv meter. Med tørv. Nu har vi fået jord på fingrene, men heldigvis har vi også fået beviser. Skal vi lige notere den gang? 04, 05, 06? 06. Det føles rigtig, rigtig godt, når opgaven er blevet løst, og jeg føler, at jeg har været en del af det, og jeg samtidig nu som nyuddannet også har forstået, hvad det hele går ud på. Men det er dejligt. Jeg ikke skal ændre på nogen kort, når vi kommer tilbage. Åen kan genslynges herude, og der kan laves de regnvandsbassiner, der skal gøres. Så det holdt. Yes.